kiss for you. Da-da-da-ba-da! Hvad var det der, Emil? Det var bare mig, som sagde velkommen til. Velkommen til den her video, alle sammen. Og det er simpelthen super fedt, det her. Fordi, hvad skal vi lave i dag, Emil? Vi skal så meget trappe folk, og vi skal så meget alt muligt. Det skal vi i hvert fald. Der er mange af jer, som helt vildt godt kunne lide de der videoer, hvor vi sådan fangede folk og lavede fælder for folk og sådan noget der. Og der er faktisk også allerede mange af jer, som har efterspurgt det. Der har spurgt, Mikkel og Emil, hvornår kommer der mere af det der trap ud? Og det gør der nu! Det gør der nu! Så, og det her, det er altså en ny form for fælde, som... ja, nemlig... Det er det nye form for fælde, som vi har fundet og fået lidt inspiration af. Vi har fået lidt inspiration fra MC Kid Pro, og så fandt vi det faktisk ved en engelsk YouTuber også, som hedder Landon. Så, faktisk for at det ikke skal være løgn, ikke? Så fandt jeg sådan på, om vi skulle lave det ved, at jeg selv bliver udsat for en. Ja. Og så tænkte jeg, at det kunne være sjovt, at vi kunne optage det. Så gik jeg ind på nogle andre YouTubers kanaler for at se, om de har lavet det samme, og så vi, at MC Kid Pro har lavet det, så skud til ham i hvert fald. Ja, yes, skud til ham, og mega fed trap challenge. Den skal vi lave i dag, Emil, og jeg tænker lige, at vi starter det godt og grundigt i dag med at bruge nogle af alle de coins, som jeg har fået. Og Emil, så tager vi da bare et spil lige om lidt. Og det er faktisk et specielt map, vi skal gøre det på. Det er sådan en map, hvor at der er trapper ind til midten og sådan noget. Så, og vi fortæller ikke rigtig om, hvad det er endnu. Det gør vi derinde, ikke også, Emil? Så skal vi ikke bare hoppe ind i det? Jo, det tænker jeg. Så er vi røget ind i et spil, ikke også, Emil? Ja. Ja, og sådan der. Nu fik jeg lige en masse dejlige ting her. Og jeg synes lige hurtigt, vi tager dagens subscriber op på skærmen. Skal vi ikke det, Emil? Jo, dagens subscriber i dag er Sebastian Borilli. Og undskyld, hvis jeg ikke kunne udtale dit navn ordentligt, Sebastian, men det er i hvert fald Sebastian. Det er i hvert fald Sebastian, der er dagens subscriber. Og tusind tak, fordi du er subscriber på vores kanal. Og er en del af en dejlig trierfamilie. Hvis du derude godt kunne tænke dig at få et lille shoutout op på skærmen, en chance for det, jamen så skal du faktisk bare subscribe, altså abonnere på vores kanal. Emil, du dør nu! Og så er du også medlem af trierfamilien, der var jeg ned med. Åh, gud. Det var så også lige det forkerte map, vi var inde i, Emil, så det gør ikke så spor meget, du faldt ud over kanten på en mega tåbelig måde. Okay, Mikkel, fordi at jeg gjorde det også med vilje, så... Nå, ja, selvfølgelig. Men det går ud på, den her challenge her, det er, at ja, hvis I har set de andre videoer, MC Kid Bros video, hvis I har set nogle engelske videoer med det, så er der altså de trapper, der er lige derovre, de trapper, som går op lige der, hvor de der gutter, de løber. Dem skal vi altså... Har du en pickaxe egentlig, Emil? Ja, super. Fordi hvis vi løber derhen, bare kom Emil, bare tag det helt roligt. Vi skal stå derop, ikke? Og så, han skal ikke have pladsen, du. Nej, det skal han ikke. Oj, pas på. Nej, han kan bare få af, kom der. Ja, det kan han da i hvert fald. Okay, så kom. Go! Okay, så skynd dig. Hok. Emil! Vi dør! Vi dør ikke. Vi døde ikke. Der kommer en. Jeg havde kun 3 liv, hvorfor? Jeg havde ikke gået i mig, hvis det var her. Tager du lige det der? Jeg havde ikke gået i mig, det lyder sådan lidt... sådan lidt selvsikker. Jeg har faktisk det, som svarer til en bue, så hvis du lige holder dem væk her. Nå, jamen det kan jeg godt gøre. Okay, skal jeg? Så hugger jeg, okay? Se, det er sådan, nej, det var mig. Mikkel, det var dig, der skulle holde den væk. Nå, men så skal jeg have buen jo. Ja, jeg har lige droppet den til dig der. Jeg har ikke nogen pil. Åh, tak. Det er lidt bedre. Okay, så vi gør det i begge sider, men det som challengen den går ud på, det er sådan set en fælde. Så hugger vi der, og så hugger bare helt ned. Og så når det løber her, så ligner det slet ikke, at der er noget stort set. Men op, det er det ikke, fordi man er i stor panik og alt muligt. Og jeg er faktisk også selv faldet i sådan en fælde en gang. Så løber det simpelthen bare derned i. Det er lidt sjovt, men Emil, der kommer en. Hvad? Der kommer en. Ja, jeg skal nok få ham væk. Så. Væk med dig. Okay, hvad laver han? Kom så. Så kom da. Okay, Mikkel. Kom så. Nej, han... Ej, kender han den? Jeg tror, han kender den der challenge. Kom op igen. Sådan der, okay. Lad os prøve at se, om de falder i den nu. Bare kom. Skynd dig. Det kan jo være alle, der kommer nu. Så. Så kom herop, venner. Så kom da herop, ikke også? Hvis I tør. Farvel.
Emil, det er altså lidt farligt, det du gør. Åh Jamen, nej. de må bare hoppe i den, altså. Ham der, han har bue og pil. Okay, det er faktisk kun os to og de tre der er tilbage. Så Emil, ved du hvad, hvis du også hugger herover, det kan jeg faktisk lige hjælpe lidt med til. Så kan det jo sådan set være, at vi... Det ved jeg sådan set ikke. Lad os lige prøve at se. Jeg tror i hvert fald, det er sådan her, den bliver lavet. Det må det være. Nå nej, det er sikkert en eller anden måde med at gøre sådan her på, tror jeg. Jo, det er det sikkert. Okay. Jeg tror, jeg har fanget den nu. Fordi så sætter man dem der. Så hvis man løber herfra, ikke? Ah, what? Emil. Ja. Yes. Farvel. Okay, jamen, han var faktisk også lidt ondt bare at komme ind på os. Men nu har jeg simpelthen fundet ud af, hvordan den her fungerer. Kisterne er lige blevet refilled. Men prøv at se her. Det ligner slet ikke, at der er et hul der, vel Emil? Nej, det gør der faktisk ikke. Okay, så jeg tror, det er den måde, man laver det på. Nu må I selvfølgelig ikke... Vi har aldrig lavet det før. Og vi fandt faktisk kun ud af, hvordan... altså, da vi løb ind, så lagde vi ikke rigtig mærke til det. Hey, Mikkel, ja? Har du sådan en stær lige her til? En stær? Nej, ja, det har jeg ikke. Så tror jeg, vi bliver nødt til... Okay, Emil, vi hopper da bare lige herovre lige herind. Og så låner vi bare lige en herfra. Ellers så kan jeg da bare lige gøre sådan her. Der kommer Emil, han kommer. Han kommer. Okay. Hvor er han hen? Jeg har trappen. Så. Okay, super. Lad os se en gang. Okay, han er deroppe. Han er den eneste, der er tilbage. Gå i fælden, det kan du godt. Åh nej, han har en Emil. Jeg skyder ham. Okay. Au. Okay, ja, jeg tager hans pil, og så skyder jeg hans blaze der. Det er altså ikke sødt af den. Sådan der. Han skal simpelthen ikke ægge dig, Mikkel. Overhovedet ikke. Så får han bare ikke igen. Og hvor er du? Æg. Sådan der. Den er altså ret ondt, den der blaze der. Au. Den gør altså rimelig nulleren alle den der. Jeg synes, at vi bygger en lille dæmning op her. Eller sådan en lille mur. Fordi så rammer den os ikke. Sådan der. Nemt. Hvor er han henne nu? Okay, han er der. Au. Okay, han skyder med burpil. Pas på. Jeg tager filene. Sådan der. Okay, og så kan han selv få. Sådan der. Det gør jo naller, den der. Ja, det gør en smule naller. Okay, kom så. Prøv at se, han kan ikke selv ramme, men vi kan sagtens ramme ham. Okay, der ramte han også. Hans blaze der, den skal altså lige væk. Emil, skal jeg prøve at lokke ham til? Ja, gør da det. Okay, ved du hvad, det gør jeg lige. Jeg tager en speed potion. Du kan også lige tage en hurtigt. Sådan der, og så speeder vi bare hen. Jeg speeder ned til ham. Der er faktisk kun halvanden minut eller sådan noget til at... sådan der. Okay, der døde han. Eller der døde. Emil. Han kommer til mig. Goddan, Mikkel. Sådan der, kom så. Nej, hvad? Hvordan kunne det ikke? Nej. Hvordan kunne det ikke? Farvel, siger jeg bare. Kom så. Ja, sådan der. Væk med dig. Farvel. Døde han? Ej, Mikkel. Ej, vi vandt. Okay, ved du hvad, Emil? Jeg tror, vi prøver den her endnu en gang, fordi han faldt faktisk ikke i. Så hopper vi ned i vores næste spil, var Emil? Yes, sir. Og jeg starter faktisk ud med 2x16 æg. Det betyder altså, at jeg allerede kan plaf ham derned. Plaf. Hvad er der? Jeg er fanget. Hvad siger du? Jeg er fanget. Åh, gud. Hvad? Skal jeg bare... Hør, Mikkel! Ikke spild vandet. Sådan der, altså... Hvad? Værsgo. Jeg håber, du har en pickaxe på dig eller sådan noget, fordi det har... Det får vi jo brug for lige pludselig. Ham der, han er over på vores territorie. Farvel med dig. Farvel med dig. Okay, så det her, det er altså lige her, hvor vi skal lave vores fælde. Og skynd dig, inden der kommer nogen i min. Hør, Mikkel. Jamen, jeg har det der. Bare skynd dig. Okay, er du klar? Jeg er 100% klar. Ved du, hvordan man gør? Ja, så laver jeg flere stærs, Mikkel. Okay, jamen det kan vi godt sige, at det så bare er mig, der... Det kan vi godt sige. Okay, så er det bare mig, der laver dem, okay? Hvordan er det, jeg hugger hul hele vejen ned? Det ved jeg faktisk ikke. Jamen, det havde du jo gjort. Jamen, du hugger jo bare hul. Jamen, jeg kan jo ikke nå hele vejen ned. Jo, prøv. Okay, Mikkel, prøv at komme herover til mig. Det kan jeg altså ikke, desværre. Jo, prøv at komme over til mig. Der er jo rigtig langt ned for mig. Sådan der, så er jeg helt ned.
Okay, så hopper jeg mig op igen. Ikke den der. Og hvad laver du? Sådan der. Han skal jo falde helt ned i hul der. Jamen, har du bare lavet et hul? Nej, ja, altså, nej, jeg har lavet to bred. Du kan se det lige om lidt. Du kan se det lige om lidt. Nu skal vi bare have de der gutter hen til os, og vi håber, det kommer. Vi håber, de kommer, fordi nu burde det løse. Den måde, du gør det på, Emil, du, så, så hugger du dig op derovre, eller sådan noget, sikkert lige om lidt. Hvor tror du, jeg hugger mig op? Åh, Gud. Hej, Mikkel. Goddag. Okay, nu kommer de. Vi kan lige hurtigt spørge dem. Shout, do you come? Okay. Åh, ja, så står vi bare her totalt. Hey, er der ikke en derovre? Okay, Wild Bear. Okay, han er en vild bjørn. Ja, han kommer sikkert herover nu. Det er måske også lidt lidt mistænkeligt, at det er to YouTubere, som står her. Nej, overhovedet ikke, Mikkel. Så nej. Nej, altså, vi kendte jo faktisk ikke selv til den her fælde her, så det er... Jo, lad os se, om vi kan få nogen i den i hvert fald. Skal jeg bare logge en herhen? Ja. Ved du hvad, jeg logger lige ham gutten der herhen. Okay, der er mange her. Prøv at tænke, hvis du kunne få dobbelt kill. Hej gutter. Men Mikkel, hvordan vil du så komme herop? Emil, altså væk fra ham? Emil, han er efter mig. Okay, er du klar? Ja. Kom så. Okay. Nej, okay, han flygtede igen. Jeg troede lige, jeg kunne få ham fra krogen der. Jeg troede virkelig lige, jeg kunne få ham fra krogen. Er der virkelig... Mikkel? Ja. Hvad er der? Altså, du kom jo lige op uden at falde ned i. Ja, jeg hoppede bare over. Hvad? Nej, det virkede næsten. Næsten, og næsten er ikke godt nok. Vi tabte. Nej! Han kommer, Emil. Nej. Han faldt ned i. Sådan, Mikkel. Det virkede, Emil. What? Okay. Og så skal vi bare klare den måde, vi gjorde. Nu skal I bare prøve at høre. Den måde, vi gjorde det på, det var, at vi tog alt vores armor af, sådan så det blev mere fristende at løbe over til os. Og så løb han bare, og så faldt han lige dernede. I så det lige. Ja, og vi nåede ikke rigtig lige at lave den her, så den her blokkede jeg altså af, så de blev nødt til at bruge den her vej herovre. Ja, de blev nødt til at bruge den der vej. Okay, er vi klar, Emil? Men Mikkel, de er altså team, så jeg tror godt, han ved, hvad der foregik der. Okay, kom så. Okay, han er ret død. Guardio. Bing. Ej. Farvel, han er godt. Farvel. Så klarer vi den, Emil. Sådan, Mikkel. Bro fist. Mikkel, vi vandt. Det gjorde vi i hvert fald. Og det var virkelig, virkelig fedt det der. I skulle bare vide, hvor mange forsøg det tog os det der. Så ja, det var en meget sjov challenge at lave. Og selvfølgelig så må I derude gerne skrive nogle andre challenges, som vi kan lave, eller nogle andre fælder eller et eller andet. Og så kan det jo være, at det er din fælde eller challenge eller noget, som vi tager op i næste Skywars video. Så, så ja, men husk at like videoen, hvis I synes, at det var en fed fælde og alt sådan noget der. Og hvis I synes, at det blev en god video, og så husk endelig også at subscribe på kanalen for at blive dagens subscriber og for at få vores nyeste video ud på din YouTube forside og alt muligt nice. Alt muligt. Og så ses vi i næste video. Hej hej. Hej hej.